at det, der er fedt ved film, det er, at det får mig til at tænke på nogle ting, man måske ikke havde tænkt på før. At jeg kan udtrykke mig og sådan være kreativ sammen med nogle andre mennesker. Man kan lave nogle helt vilde historier og dykke ind i en verden, som ikke findes i virkeligheden. Der er ikke noget, der kan beskrive den følelse, det er, når man endelig får det rigtige take. Jeg kan en næsten kuldegysning af det her med at tænke på, at vi er fandme på et filmsæt, vi står og laver en kortfilm lige nu. Altså, når man står der med hele holdet, og der er lys på, og det hele bare sætter op, så kan jeg bare mærke, okay, det her, det er bare det, jeg skal lave resten af mit liv, og så er jeg glad.